jer velkommen til. I vores gennemgang af de 10 metalligaklubber er vi blevet færdige på Sjælland, og nu hopper vi over bæltet og starter helt op nordfra på Frederikshavn. Vi skal snakke deres stærke kollektiv. Vi skal snakke deres sæson generelt. Vi har lidt stats på dem. Og så har vi et telefoninterview med tilbagevendte til ligaen, Tarja Mosjenko. Og Bak, lad os starte fra punkt 1. Ja. Frederikshavn. Frederikshavn, ja. Det er jo, som du nævnte, vi har kategoriseret dem under stærk kollektiv. Og det har jeg lidt, fordi de sådan lidt af Gentofte, hvis du husker den gang vi gennemgik dem, der er ikke så mange spillere i brug, og dem der ligesom spiller mange kampe. Jeg gik deres roster igennem for hvor mange kampe de enkelte havde spillet, og der var rigtig mange som lå på 25 plus i den her sæson, så det vil sige, det er de samme mekanismer der ligesom går igen. Man kender hinanden, det er den samme stamme der er der. Og det giver jo bare noget ekstra, at man ligesom lærer hinanden at kende hen over en sæson. Mm. Mm. Lige præcis, og altså, hvis vi starter fra starten af sæsonen egentlig, altså de fik ny mand på trænerposten. Ja. Man har ikke lige set den komme, altså Simeone var ude af Herning og skulle til Hamburg og være assistenttræner dernede. Ja, var der nogle ejere, der synes at de hellere ville satse på Berlin-klubben end på Hamburg-klubben. Ja, altså det var jo nærmest, eller det var jo ikke over hals og hoved, men der var i hvert fald en redningsaktion i gang. Som, det var lidt en kanin, der kom op. At, jo, absolut. Op for Frederikshavn, men hele misæren omkring Hamburg, der var nogle interessenter inde og prøve at skaffe, det, fortsæt, ja. Skaffe de penge, der ligesom skulle til. Men da det så ikke lykkedes, så var Frederikshavn hurtigt ude og hive Mario Simeone ind. Det er jo en mand, der er vant til at være med, hvor det er sjovt, kan man sige. Altså, det er kort, de hiver ind. Altså, ja, absolut. Flere gange dansk mester med diverse klubber. Og et, lad os kalde det, indgående kendskab til Metalligaen. Mm. Så det er noget af det heldigt for Frederikshavn i hvert fald, at det gik, som det gik i Hamburg. Men ikke desto mindre er det jo i hvert fald en profil at hive ind på en trænerpost, og en mand, som har over en længere overrække formået at få rigtig meget ud af sin hold. Mm. Jeg er enig med dig, og netop, altså, jeg kan da huske, at jeg tænkte sådan, wow, den havde jeg ikke lige set komme. Men også fordi, at man tog lidt Frederikshavn, som at de skulle sådan en det var en ny periode, altså, der var nogle spillere, nogle bærende spillere fra dem, der røg, nogle der... Du fortalte mig lidt omkring produktionen af point fra sidste sæson kontra i år. Altså, det var sådan lidt, at de skulle lige finde ud af, hvad skulle vi i år, og vil de gerne være meget? Frederikshavn vil altid gerne lege med omkring mesterskabet, og vil det selvfølgelig også igen i år. Og der skulle de finde ud af, hvordan gør vi det? Altså, hvordan kommer vi ind på... Altså, Rungsted var ude og forstærke sig så kraftigt. Altså, der var flere hold, der ligesom... vel bruges det ud af, hvor Frederikshavn måske gik lidt mere stille, så kom det her med Simeone. Der kom nogle tegninger, hvor man tænkte, okay, det var de vil også være med alligevel. Ja, ja, altså de mister Adam Miller og Robin Bergman, ikke? Det var nemlig nemt for dig, som tidligere, eller i sidste sæson, lavede 116 point imellem sig. Mm. Det er alligevel en god portion, det er selv med mine dårlige matematik hjemme sig, jævner. Nærmest to snit, ikke? Per mand. Mm. Og de er ligesom ude, og så har man ligesom været heldige, dygtige, og få mange af de point ligesom kanaliseret over i de nuværende spillere, uden at der ligesom er en, der stikker ud, om man så må sige. Mener det Mathias Bau, der fører deres pointliste med et par 30, ikke? Og så kommer de ellers duk derned af. Så de mangler måske afstikkeren, som laver 40 plus point af sig selv. Både over, for de ligger stadig nummer 3. De ligger stadig nummer 3, ja ja. Nå, men nu tænker jeg også bare på, hvis man også... Man kan jo blive skadet. Mm. Man kan, som Mathias Bau lige har været ude for, rende ind i en karantæne. Mm. Der kan ske mange ting. Så kunne det måske være meget rart, hvis man også gerne vil gå dybt i playoff, og for eksempel vil gerne gå dybest muligt.
hvis man fik en en pointmaskine som, som altså en mere. Jo, både og, fordi jeg kan godt se hvor du vil hen, men stadigvæk så virker et hold som Odense, som vi vil tage senere hen selvfølgelig, men Odense mere sårbar over for skader, hvis Dale Mitchell eller Romano eller Strandberg, hvis en af de tre bliver skadet. Ja, nu vil. Kontra hvor at for eksempel så har de har flere heste at spille på, hvis der er flere point. Det er rigtigt. Der er flere til at tage over, og det er jo altså. Det er jo også bare, hvis man sidder og er Frederikshavn supporter, et drømmescenarie at få en mere, der gør det. Jo, selvfølgelig. Så, det er jo ikke tvingende nødvendigt. Var det, er jeg jo sikker på, at de også havde været ude og anskaffe sig manden her i transfervinduet. Men man har jo ligesom vurderet ligesom, lidt i forlængelse af det, du siger, at man ligesom har placeret sine point ud på de spillere, der er der nu. Og altså, hey, de har spillet nærmest hver gang alle sammen, så hvorfor skulle de ikke blive ved med det? Lige præcis, og så udover at de så laver nogle point, så har de har også en i en Thomas Lilje nede bagved, som sørger for at lukke af og stå rigtig godt. Nu var han ikke med på det seneste landshold, for jeg synes det er lidt mærkeligt. men han har spillet godt i den her sæson. Det synes jeg. Ja, altså han har truffet karrierevalget om at komme hjem fra Sverige og spille på første holdet igen, altså første holdet på seniorplan, og det er jo har jo vist sig at være glimrende træk fra ham. Det var måske begrænset hvor meget SHL han ville få i jeg snakkede med ham netop i forbindelse med sæsonstart op i sommer, hvor vi netop snakkede om det her med om det ville være om det var et skridt ned at rykke til Frederikshavn fra Malmø, om der havde været muligheder, fordi de to første keeper i Malmø hvis nok rejste, eller der var et eller andet. Det så ud som om, at vejen i hvert fald var banet, hvor han sagde, at skridtet var større fra deres juniorhold til SHL, end det ville være fra deres juniorhold til Frederikshavn. Ja, det er jo kvalitativt en stor forskel. Selvfølgelig er det. Men så det snakkede han også om, at det var. Han ville selvfølgelig gerne have noget mere spilletid, men han ville også have noget spilletid på højeste plan i den klub, han var i, og derfor var Frederikshavn det oplagte valg for ham. Ja, og man kan jo bare konkludere, at man havde ret. Altså, det er jo gået, som det skal. Lige præcis. Han har stået rigtig godt. Det har han. Men netop det der med deres kollektiv, det kan man jo også se i deres stabilitet. Altså, at de er kommet foran 23 gange i den her sæson, og har tabt 2. Stærkt. Det er vildt, at når de først er kommet foran, at de så får dem overholdt den. Omvendt så er de kommet bagud 14 gange, og så har de faktisk kun vundet 2. Så det er begge veje. Nu er de kommet foran flest gange og har vundet flest på den konto. Men det vidner også bare om, hvor stærke de er, når de kommer foran. Altså, det er vigtigt at komme foran, men man behøver også først at føre dem lige inden bosseren lyder. Ikke? det er da super stærkt at være kommet foran så mange gange, og så holde den, ikke? Fordi altså, nu nærmer vi os også et slutspil, hvor at man siger, at det her første mål er et vigtigt mål, fordi du ligesom slipper for at skulle ud og jagte og alle de her ting, og det går hurtigt i ishockey og alle de her ting, men det første mål giver bare noget med i rygsækken og noget ballast, og det er nemmere at bygge videre på et kampforløb, hvis det er, at du har det resultat, du gerne vil have. Altså, så er man i den der situation, hvor man kan vælge, vil man prøve at holde den, eller vil man gå efter udbygning. Altså, men lige netop i ishockey, altså, det er jo mega farligt bare at stå og vente. Altså, og spille defensivt. Ja, ja. Jeg ved godt, at hvis du først får lavet det første mål, kan du spille lidt mere afvendt, men det går stærkt. Ja, ja. Et øjeblik, så ligger pukken 2 gange i rusen i dit eget net, ikke? Absolut. Så det er jo ikke fordi man som i fodbold, så parkerer man bussen. Nej, overhovedet ikke. Men man har bare muligheden for at vælge sit angreb på kampen. Jo, det er selvfølgelig. Det er det, jeg mente. Jo, det har jeg. Men når man så tager dem videre til deres overtidskampe, der har de også været usvigeligt sikre. Altså, nu snakker jeg om, før vi nærmer os også et slutspil og sådan noget. I overtid, de har været 7 gange i overtid. De har vundet 3. De har vundet 3 straffeslag. Og de har tabt en enkelt straffeslag. Det er mange point, der også er hævet ind på den konto. Ja. Og alt tæller, kan man sige. Ikke? Altså, så mange point, man kan få skrevet ind, jo bedre. Man kan så sige, nu nærmer vi os slutspillet, og der i straffeslagene blandt andet ryger jo. Men de har stadig ikke tabt i overtid.
Nej, nej. Og, og det er jo det er jo også bare det, man skal vinde, kan man sige. Ikke? Altså, det, ja, altså det, det er stærkt gået. Man skal arbejde lidt på, når man kommer bagud, men, men får man lavet den første, så, så er man ved at være der. Men altså, ja, som du siger, stærkt kollektiv. Det, det, det viser jo også lidt, at de har... Metallica har de her lister med, med top 10 over, over forskellige... Ja, nærmest hvad som helst. Ja, lige præcis. Hvor, hvor jeg gik dem igennem her, og, og fandt ikke særlig meget med Frederikshavn, men jeg fandt den to steder. Mm. Men det er så til gengæld også nogle relativt vigtige kategorier. Ja. Den ene, det er Game Winning Goals. Relativt vigtig. Det må man sige. Hvor, hvor Colin Vok ligger, ligger del 2'er med, med 6 af slagsen. Mm. Og så jeg regulerer mål. Simpelthen at få... på pukken i kassen. Ja. Steffen Frank med, med 16 kasser, så man kan sige, der er ikke en, der stikker ud, men, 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 men de to kategorier, hvor, hvor Frederikshavn Whitehawks, de ligesom er, er fremme på beatet, det, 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 det er de vigtige, ikke? Altså, det er ikke plus-minus-statistikken, eller, eller dem, som måske mere er, er sådan et, et trænerredskab, men, men det, det er dem, der giver point på konto. Det, det er dem, der tæller noget. Bare, jeg har også snakket med Talamushenko, og lad os lige høre, hvad han sagde her. The season in Frederikshavn so far, how do you see that? I think it's really, our team looks really good. I'm really happy with our team and happy that I you know, made the switch and came here. You know, it takes a little bit, I guess, getting used to the different style. This league's, I mean, grown a little bit since I left a few years ago, and a new organized and a new coach and a whole bunch of new teammates that I have to get used to as well. And but it's been fun. I've enjoyed it so far, and our team's doing pretty good. And you know, hopefully we keep moving in the right direction coming into playoffs here. Oh yeah, and you moved here like in the middle of the season from Sheffield in England. But why do you have some kind of clause that make that possible? Yeah, most of the contracts in the British league are pretty loose either way. Like you see guys get released from that league all the time. They just get like 2 weeks notice, or it can kind of go the other way where there's a bit of like a buyout clause or not. And you know, I just kind of tell them that, you know, I wanted to move along, and we figured everything out, and I came here. Oh, cool. And back to Frederikshavn and your season so far. I just did some research on your team, and I saw that you scored the first goal of the game 23 times, and when you score the first goal, you only have losing one game. It's quite amazing. So it's quite impressive that when you score the first game, the first goal, you're I don't know, is your defense working that well that you keep the other one from scoring? Yeah, I think so. I wasn't aware of that, but yeah, I mean, now that you mention it, I think you know, we get pretty excited when we start scoring, and I mean, like last night in Esbjerg, you know, we scored one pretty early, and I think we ended up scoring six goals that game. You know, we get. I guess the guys get pretty excited, and we start filling the net. But on the other hand, out of the Frederikshavn's 11 defeat this season, the other team scored first in 10 out of the 11 games. So okay. It's quite funny to see the statistics, to see how it ended out, how important the first goal is for your team. Yeah, it's. I mean, I think that's probably a pretty popular trend in hockey. I mean, you usually, you know, historically, if you score the first goal, you have the momentum, and you know, I guess you probably have a better chance of winning the game. So, but especially in hockey, where things are going quite fast, and a team easily can go like hit 2-3 in the net quite quick. How come the first goal is so important? No, it's everybody likes to score, right? It's energizing, it's momentum, it's confidence. So you score, you know, you get that first goal, and you feel good about yourself, and
you know, maybe the legs loosen up a little bit and you start having a little more fun out there, and you know, the things, the breaks start going your way when you're having fun. And back to the league, it seems like it's been a very even league this year. Like maybe Aalborg, you and Odense had taking a bit of a head lead, but sometimes you lose to somebody, you will win the next game, and how do you see the league this year? Yeah, I mean that's it right there. It's you know, I guess, you know, people are saying that there's a lot of parity, and that's true. Like anybody could beat anybody any night, and I think that's really good for the league and for say the development of the players, and you know, it looks a lot better for, you know, for guys moving, trying to move to better leagues and move up and whatnot, where you know you're playing in a good tight league, and every night's going to be a battle. So it's you know, I think it's really good. Yeah, I agree with you, especially as a spectator of this league this year. It's amazing to watch, and I can't wait for the quarterfinals, because I think it will be so even this year with Esbjerg, Herning in the bottom four, who and in the top four will pick one of those teams, and must be a bit of terrified of who they're gonna pick, because it's good teams, all of them. Yeah, I mean, obviously, when, you know, we still have quite a bit of hockey left to play, but when you start looking at the standings and wondering who's going to pick who, I mean, it's definitely not easy, right? True. You pick, you know, a team that's been really hot right now, and obviously they're probably going to be hot going into playoff in Esbjerg. Like, they won the league last year, and, you know, that'd be a hard pick if you have the first pick to pick them, or, you know, along with, you know, a Herning team that's always really good, and you know, you can keep you know, mentioning all the positives of all the teams in the bottom six or whatever, right? Ja, bare Tanja Moschenko var meget enig i vores bedømmelse også, og omkring deres sæsoner, og meget sjovt egentlig at høre det der med bevæggrundene for at flytte fra Sheffield til Frederikshavn. Ja, ja, men altså, det er jo altid spændende, når man sådan ligesom får en eller anden form for indblik i, hvordan de her ting de fungerer, ikke? Altså, du snakkede med Marco Illemann forleden dag på telefonen også, med hensyn til det her med, hvordan foregår det bag, altså alt det, man ikke ved, ikke? Altså, man kan sige, altså, det er jo tvivlige svært, kan man sige, ikke? Det her med, at man bare kan smide folk ud, på godt og ondt, ligesom man også kunne i Danmark for nogle sæsoner tilbage, ikke? Altså man kan tage, hvis man drejer den over mod Rødovre, de har Kevin Montgomery, som bliver skadet inden sæsonen starter, ikke? Altså i gamle dage var han bare blevet klappet ud, formentligt. Jo, jo. Nu er man nødt til at have ham, og har så brugt ham i en anden kapacitet, men altså man kan sige, det er jo, det giver jo nogle muligheder begge veje, ikke? Men interessant er det jo i hvert fald, at man kan sige, at han ligesom nævner en buyout-klausul. Jeg har også læst mig frem til i engelske medier, at altså, det kan godt være, at det er ham, der er gået til Sheffield og sagt, jeg vil gerne et andet sted hen, men Frederikshavn har altså haft tegnebogen op. Mm. Altså, han er købt fri, som jeg forstår det. Okay. Sådan regulær fodboldstyle. Ja, lige præcis. Det kan godt være, at det er Tyler Moschenko selv, der har ringet til Frederikshavn og sagt, at jeg vil gerne spille for jer, make it happen, eller hvordan og videre. Det melder historien jo selvfølgelig ikke noget om, men den lokale Sheffield-avis melder i hvert fald, at han er købt fri, han er ikke bare... Skal lige gribe fat i den der, egentlig? Fordi modet af ham, et, at tage tilbage til Danmark, modet af Frederikshavn, at hive ham tilbage til Danmark. Ja, ja. Jamen, det er ikke fordi, at ja. Nej, det er selvfølgelig gambling-sagen, du refererer til, og man kan sige, ja, altså, et eller andet sted er det. Det er jo altid, altså... De eneste, der nok har i hovedet i siden på mig, var måske nogle Esbjerg-fans, men... Jo, men det var, altså, det var selvfølgelig en meget uheldig sag, som han jo også senere har beklaget og alle de ting, så det er jo ikke for at have været rundt i det. Men ja, det er der modet at komme tilbage til den liga, hvor det skete, man kan sige, og det er heller så lang tid siden... Det som du siger, det modede ham. Det modede Frederikshavn at tage chancen med
Ikke med ham. Altså, nej, ikke med ham som person, men med en figur i en kontroversiel sag. Ja. Og ovenikøbet have købt ham fri, kan man sige. Ikke? Men altså, ja, altså, do the crime, do the time. Altså, og det har han gjort. Ja. Og han har taget sin straf. Og, selvfølgelig det. Og er i alle henseender en fri mand, så... Så på den side kan man jo sige, at Frederikshavn har jo bare kigget ned på sin roster og tænkt, hvor kan vi forstærkes? Ja. Og det har man så fundet ud af, at man kunne med Tyler. Han har jo også haft en udmærket sæson i den nordjyske. Lige præcis. Lige præcis. Mark, jeg tror, vi lukker Frederikshavn for den her gang. Og se med næste gang, når vi vender blikket mod Aalborg.